Hej, vi har en spiseforstyrrelse. Vi har fundet et skema over spiseforstyrrelser i USA, og man kan se, at 13 millioner har en tendens til at overspise, hvilket vil sige bulimi uden udrensning, det vil sige, at man ikke kaster op. Og så 10 millioner har det svært med anoreksi og bulimi, og der er kun 1 million mænd, som har et problem med anoreksi og bulimi. Hernede kan man se, at 80% af alle 10-årige børn er simpelthen bange for at blive tykke, når de bliver større. Og 42% af første G'ere og tredje G'ere er simpelthen også bange, eller vil gerne være tyndere, fordi de selv føler, at de er tykke. Her kan man se en normal amerikaner, og her er der en kvindelig fashion model, og der kan man se, at medierne påvirker kvinderne.